Vi skal videre til vores sang nummer 7, Ulrikke og Kasper. Hej, jeg hedder Ulrikke. Hej, jeg hedder Kasper. Jeg kommer fra Sakskøbing, som ligger nede på Lolland. Og jeg kommer fra Stubbekøbing, som ligger på Falster. Og vi har valgt at optræde med et nummer, som hedder Sigurd og Amanda. Og det er sådan en klassisk kærlighedshistorie med et ungt par, der møder hinanden. Og deres kendetegn, det er, at de skærer et hjerte i træet, hvor han skærer hendes navn i. Og så drager han i krig, og de kommer væk fra hinanden, men i deres alderdom, der finder de sammen igen. Og gammel kærlighed, den ruster jo aldrig, som man siger. Og vi glæder os rigtig meget til at optræde for jer, så det er bare super. Lørdag sidste sommer, hvor jeg stod ved brusens disk, da pludselig kom gamle Sigurd ind. Han stilede hen mod kassen til Amanda og strøg forsigtigt hendes kind. Mød mig snart på bredden ved bækken, nær ved møllen og det gamle æventræ. Der har skåret dit hjerte med pil ligesom af mor, så skriften den bærer mit præg. For dit navn det står i hjertet, Amanda, nær ved bækken i det gamle træ. Før krigen var de unge mænd forelskede sig højt, og mødet under træet blev en skib. Men krigen drev dem langt væk fra hinanden. Aldrig Sigurd sin Amanda fik. Mød mig snart på bredden ved bækken, nær ved møllen og det gamle æventræ. Der har skåret et hjerte med pil ligesom af mor, så skriften den bærer mit præg. For dit navn det står i hjertet, Amanda, nær ved bækken i det gamle træ. Snart bryllupsklokker ringer højt fra kirketårnets top. For gammel kærlighed den ruster ej. Hver 3 miles omkreds har nu hjerter, som den gamle har passeret på sin vej. Mød mig snart på bredden ved bækken, nær ved møllen og det gamle træ. Der har skåret et hjerte med pil ligesom af mor, så skriften den bærer mit præg. Og dit navn det står i hjertet, Amanda, nær ved bækken i det gamle træ. Ja, mød mig snart på bredden ved bækken, nær ved møllen og det gamle æventræ. Der har skåret et hjerte med pil ligesom af mor, så skriften den bærer mit præg. For dit navn det står i hjertet,
og Kasper, kom I herover til mig. Og tak for sangen, Sigurd og Amanda. Velbekomme. Man kan jo let komme til at tage fejl, Amanda. Nej, Ulrikke. Ja. Ja. Hvad er det for jer to? Fordi hvis nu vi går lidt tilbage i historien, så har I kendt hinanden længe. Og det, der trak jer sammen, det var en fælles interesse for Kandis. Ja, det var det. Hvad kunne I bruge Kandis til? Jamen altså, vi har... Ja, i hvert fald deres genre, det de laver, det har jo været en stor inspiration for os. I har fået lov til faktisk også at spille med dem. Ja. Både keyboard og synge. Ja, det har jeg haft fornøjelsen af. Kasper har spillet, men aldrig samtidig, kan man sige. Og så i sommeren, faktisk den her sommer, fandt vi ud af, skal vi ikke lave noget sammen? Hvordan kom det til det? Jamen altså, vi har kendt hinanden, som du sagde, i mange år. Og så har vi snakket sammen lidt over Facebook, og så fandt vi ud af, at der var faktisk ikke... jeg havde ikke rigtig nogen at synge med, og så sagde Kasper, så lad os lave noget. Ja. Så det gjorde vi. Og din kvindestemme, var det dårligt? Det synes jeg. Den var ikke helt optimal. Den var ikke helt optimal. Nej, langt fra. Jeg ønsker jer i hvert fald held og lykke ikke? Med det hele. Og hvis I synes, at Kasper og Ulrikke skal gå videre, så er det 1266 sang 7, 1266 sang 7.